Vi har taget Dell, som står for delete. Og det selve taget Dell, det gør, det er, at du kan gå ind og slette et ord eller en sætning, du har skrevet ind i din body. Altså det kan både være ind i taget P eller taget H1, H2, H3 osv. Og måden, man bruger det på, eller måden, det kommer til at se ud, er ved, at man skriver eksempelvis. Jeg kan lide at løbe. Men man vil så ikke have løbe til at stå alligevel, så man skriver del. Og sætter løbe ind. Og så kan man se herover, at der kommer en streg hen over løbe. Så kan man så i stedet for bruge et andet tag, hvis man vil indsætte noget. Et andet ord, og det kunne så være cykle. Og så vil det altså herover blive understreget i stedet for. Dell, det har også nogle attributter. De ser sådan her ud. Dell, så kan man sige site. Og så herinde, der skriver man en URL, som så fortæller, at teksten er blevet slettet. Man kan også lave et, der hedder Dell Datetime. Og så skrive, hvad tid, hvornår teksten den blev slettet. Hvornår man lige skal bruge tagget Dell, det kan vi ikke helt gennemskue. For det virker lidt fjollet. Men det var altså tagget Dell.